Så er vi nået til endnu et årsskifte, og 2016 står for døren. Det er en god lejlighed til at se tilbage på året, der gik. Hvad gik godt, og hvad gik mindre godt, og hvad kan vi forvente os af 2016? Den 14. december havde jeg fornøjelsen af at tage det allerførste Pinterlyn-tog, der afgik fra Langeskov station kl. 06.17 om morgenen. Nu får fynboerne endnu nemmere ved at komme ud i verden, og verden kan komme til Langeskov endnu nemmere. Det er resultatet af fem års lang kamp for at få realiseret løftet om Langeskov station. Første spadestik den 3. marts forløb som planlagt med ministerbesøg og skoletaler. Talstærkt fremmøde af rigtig mange interesserede borgere og alt i alt en rigtig dejlig dag. For nu var stationen en realitet. Virkeligheden meldte sig dog ret hurtigt. Det viste sig, at der kun var tale om regionaltogsbetjening på stationen. Så måtte vi have gang i telefonerne igen, og de glødede. Og heldigvis har det været mulighed for, at vi kunne få de pt. 5 penterlyne afgange, der er tale om på hverdag, som et supplement til den regionaltogsbetjening, vi har. Jeg kan kun opfordre til, at så mange som muligt bruger Langeskov station, så vi på den måde kan synliggøre det behov, der er for en IT-betjening af stationen. Vi skal stemme med billetterne, købe så mange som muligt. Det er den bedste måde, hvorpå vi får argumenter, som gør, at den kommende køreplan, som skal starte i december 2016, den vil indeholde en IC-timedrift fra Langeskov station. Det bliver ikke let, men vi bliver igen og igen nødt til at gøre opmærksom på, at det ikke kun er Langeskov området, der vil få glæde af denne station, men det er faktisk hele Fyn, der forgavner det her. Der skal en politisk beslutning til for at foretage den ændrede togbetjening. Så det er på den politiske front, at presset skal lægges. Tak til Østfyns Pendlerklub for deres utrættelige arbejde. Det skaber virkelig værdi. Både i Munkebo og i Langeskov er der gang i byfornyelsesprojekter. Langeskov-projektet er koncentreret omkring centerområdet og P-pladserne ved togstationen. En samlet investering på 9 millioner kroner i forskyndelse af området. Tiltag, der tænkes sammen med stationen, så Langeskov også fremadrettet bliver et attraktivt bosætningsområde med nemt og hurtig adgang til resten af Danmark. I Munkebo er Munkebo Multipark, Munkebo Byskole, indvidet i årets løb. Specielt skaterparken i Multiparken har været et tilløbsstykke, hvor der har været rigtig talstærkt besøg. Så talstærkt og utålmodigt, at den måtte åbnes før tid til glæde for rigtig, rigtig mange jeg er sikker på, at tiltag som disse også giver et markant løft til Munkebo-området til glæde for byens borgere og bosætningen. Både Langeskov og Munkebo-projekterne ligger godt i tråd med den bosætningsstrategi, Mede Kommune arbejder på. Sammen med den vedtagende landsbypolitik, som landsbyrådene har været en uvurderlig hjælp til at udarbejde, synes jeg, vi har nogle varierede og attraktive tilbud til kommende borgere i hele Kærteminde Kommune. Visit Kærteminde og turismens venner, venner har i den grad fået sat vores kommune på landkortet, og Kærteminde, haven ved havet, er for alvor blevet udbredt til hele landet. Synliggjort ved et rigtig, rigtig fint resultat i en kendskabsundersøgelse, hvor Kærteminde scorede i top 5 på samtlige parametre. Kærteminde Marina er kåret som årets havn af danske tursejlere i 2015. Johans Larsen-museet og Vikingemuseet i Ladby, har i 2015 sat besøgsrekord. Gode eksempler på, at Kande Kommune i den grad er kommet på landkortet. En positiv udvikling, der skal udbygges og underbygges i året, der kommer fremover. 2016 vil også byde på udfordringer og opgaver. Hvem skulle have troet, at vi skulle se flygtninge komme gående på de danske motorveje i 2015? En konsekvens af en frygtelig borgerkrig får 10.000 vis af mennesker til at flygte. I Kærteminde skal vi tage vores del af det ansvar, ligesom vi har gjort i 2015. Det er et område og en opgave, der vil kræve flere ressourcer, både penge, men så sandelig også manpower. Vi skal som kommune stå for meget af det praktiske arbejde i den forbindelse. Vi skal forvente boliger. Vi skal udrede familieforholdene. Vi skal sørge for dansk undervisning og meget gerne arbejde eller uddannelse. En opgave, vi løbende forsøger at løse. Men det er på ingen måde en nem opgave, for det er familier med mange ar på sjælen, der kommer hertil, som meget at gøre. Den nu økonomiske side af sagen er heller ikke så nem. Vi lægger via kommunernes landsforening til stadighed arm med regeringen om, hvorledes de udskifter skal fordeles. Se for min stol må det være rimeligt, at vi kompenseres for vores udgifter. For vi har jo ingen mulighed for at vælge det fra. Det skal vi heller ikke. Vi kan ikke sige nej til opgaven vi må i den forbindelse bare konstatere, at de gældende regler er lavet på et tidspunkt, hvor flygtningeantallet var betydeligt lavere, og hvor ingen nok rigtig tog den fordeling alvorligt. Det gør vi nu, hvor opgaven er vokset, og hvor omkostningerne langt overstiger den kompensation, vi får som kommune. Og det betyder jo, at det er kernevelfærdsområderne, der må holde for som finansieringskilde. Det synes jeg ikke er rimeligt. Generelt har vi jo i Karamene kommune en lidt presset økonomi. Vores løbende driftudgifter er for høje. Det er der to løsninger på. Enten kan vi hæve indtægterne, eller vi kan sænke udgifterne. Udgifterne skal ned. Jeg er klar over, at det ikke er en populær beslutning, men der er ikke så meget andet at gøre. Derfor er store forandringer i Kateminde blevet søsat i forbindelse med 2016. Jeg glæder mig over, at 23 byrådsmedlemmer tog ansvar og stemte for. I den forbindelse vil jeg gerne forsøge at aflive den myte, at det er det nye rådhusbyggeri, der er skylden i alle problemerne, og at alle problemer vil at løses ved at undlade en nybygning af den kommunale administration. Intet er mere forkert end det udsagn. Vi skal vores løbende driftudgifter gifte ned for at komme ned under den af Christiansborg udmeldte serviceramme. Vi skal have balance mellem indtægter og udgifter, og det får vi altså ikke, ved at undlade en indgangsinvestering og undlade at samle den kommunale administration. Har vi tværtimod nødsat til at se på alle hjørner, også administrationen? Hvorfor skal administrationen fredes? I øvrigt kan jeg gøre opmærksom på, at det er den mest populære spareområde, både når vi holder budgetforhandlinger, men også i folkemundet. Men vi er nødt til at investere for at skaffe den driftsbesparelse, som der er muligt at få på administrationsområdet. Derfor administrationsbesparelsen vigtig. Vi har jo i byrådet valgt til at træffe beslutninger, både de populære og de mindre populære. Det er vores opgave, og i særdeleshed min. Jeg står gerne på mål for det, og jeg deltager også gerne i debatter for at forsvare det, vi har besluttet. Det er et af demokratiets største forser, når der lyttes og debatteres. Samtidig kan det også være et af demokratiets ulemper og stopklodser for udvikling, hvis der ikke er tale om en konstruktiv dialog, men om en ukonstruktiv skyttegravskrig. Det skaber ingen fremdrift og ingen udvikling. Ofte vil det gå sådan med svære, men nødvendige beslutninger, så kan de risikere at blive udskudt, hvis det ender i en skyttegravskrig. Jeg vil gøre mit aller yderste for, at det ikke skal ende sådan i kærteminde. Det skaber ingen udvikling, det skaber ingen vækst. Der er således meget at glæde sig over i året, der kommer, men også en del op, tunge opgaver, som ligger foran byrådet i 2016. Der bliver brug for vilje og retning, for at Kardeminde Kommune skal komme godt videre. Det vil jeg gerne stå i spidsen for, også i det kommende år. Godt nytår!